Og velkommen til den her video, hvor i dag så skal jeg spille Dig to Escape i Roblox. Og jeg har rent faktisk spillet det lige lidt før. Jeg vil gerne spille til. Og vi tager den på easy, bare på grund af at jeg er easy god til det. Der ligger der sådan en lille møgunge mand. Møgunge mand, han er. Jeg tror bare, jeg går efter at lave sådan et lille bitte hul. Som bare skal gå direkte langt ned. Så jeg lukker lige nu. Tak for det, mand. Er det banan? Nej, der er chips. Ja, jeg spiser nogle sammen, de her chips. Hvor meget vil du give mig? 3. Og så kan du close jeg bare her. Og jeg rager bare nedad. Det var sådan lidt hul, jeg kan komme ned op af. Ja, så lige nu går jeg jo bare efter at komme ned af, uden at prøve at ramme de der ting. Jeg går lige op. Jeg skal lige op. Shit. Det vigtigste med det der. Du sælger mad i dag. Nu sælger en skov. Du sælger mad. Nå, jeg hænger ud. Det er hvad det gør. Hvor er det sådan noget først? Tak. Jeg har egentlig ikke noget. Hvor jeg egentlig ikke har noget, kan jeg så egentlig ikke bare. Jeg er sygt langt nede. Jeg er rent faktisk næsten i vores starter. Så jeg snakker ikke så meget på grund af, at det ved jeg egentlig ikke, hvorfor jeg gør. Kan vi lige få noget hashtag, gider ikke snakke? Jeg siger først. Jeg skynder mig lige. Ja. Lige snart han kigger om. Altså nu. Det var lige snart han begynder at kigge væk igen. Så skal jeg rent faktisk ind i skakken. For at gå helt ned her. Åbne her. Jeg har rent faktisk noget. Tak. Jamen jeg står her med i 10 sekunder så. Ja, det var rent faktisk for lige meget om 10 sekunder, om 5 sekunder, om 4 sekunder, om 3 sekunder, om 2 sekunder, om 1 sekund. Du var først for lige meget nu. Pis. Jeg har ikke noget. Jeg har desværre heller ikke noget. Jeg var til, at jeg prøver at gøre det. Det var, når jeg har samlet ting. Jeg vil rende lige ned i mit hul. Et rigtig langt hul. Det skal med et hul. Et rigtig langt hul. Det var bare blive med at gå ned af. Du kan prøve at se, hvor langt det her hul er.
Og når jeg næsten er ædet i næste niveau nu. Jeg sidder jo sådan lidt. Op. Jeg købte 6 sodavand. Jeg vil også have en bedre sæk. Hvor meget koster det? 20. Jeg venter lige på, at de kommer. Og så vil jeg lukke. Den er sådan hårdt. Den her måde, jeg går, men den er sjovere. Der er noget kloak her. Jeg vil fucking gerne derhen. Jeg ønskede, det var en døbt ud. Gratis, fordi jeg bare skulle hente en rum. Jeg har sgu da lukket nu. Men jeg har ikke åbnet. De her kister her endnu. Jeg skal bare lige lidt sådan noget for at finde den. Spiser det med kyllinger. Lige nu holder lige meget med middagsmaden. Hvor jeg står her. Se, der er endnu en af de her kister her. En burger. Ja. Så vi skal bare nedad nu. Det er jo Fuel Movie af, hvordan man kan klare det her spil. Jeg skal lige sige, at jeg vender tilbage, hvor jeg er nede i det der brune område. Okay. Jeg er måske lige kommet lidt længere, end jeg sagde. Men jeg forstår ikke helt, hvorfor jeg stadigvæk er i det her stenområde, hvor der står derude i siden, at jeg er i jord. Det kan være, at jeg bare skal lidt længere ned, så. Så jeg ikke ham der garden, han finder mig hernede. Hvis jeg har dem, der lugter noget. Det er meget mystisk, hvad der. En kiste. Jeg håber, jeg får en dynamit eller et eller andet. En burger, det er jo helt fint. Den giver meget mere end en sodavand. Så nu er jeg snart nede i det der jord, hvor jeg skal til at løbe. Jeg har spillet 14 minutter. Nu er jeg nede i det her område. Det her, det er slutningen. Det er slutningen der. Hvad? Det handler sådan lige om en rute. 16 minutter og 48 sekunder har jeg klaret det at spille på. Nu går jeg tilbage i lobby. Nu går jeg tilbage i lobbyen.
laver jeg slutningen på introen. Jeg står lige i den her kæmpe seng. Tak fordi I så med. Og så ses vi i næste video. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Det er helt ny. Det kunne være luksus. Og så vil jeg bare sige, vi ses i næste video. Hej hej.